Her lyttede vi så til Norah Jones, og vi siger tillykke med de 36. Velkommen, siger jeg så til vores næste gæst, Sissel Storm. Tak skal du have. Og tillykke med din fjerde plade. Ja, tak skal du have. Jeg skulle næsten sige velkommen til jer, for I er jo næsten to. Ja, vi er jo. For om ikke længe, så skal du have en baby nummer to. Ja, det er rigtigt, ja. Men nu har du foreløbig født denne her. Ja, ja, en fjerde plade. Det er jo også en fødsel, jo. Ja, det kan man vel roligt sige. Det kan man roligt sige. Og før vi lytter til den, så vil jeg da sige, jeg læste jo lige her forleden dag, at du faktisk allerede har fået de første 5 stjerner. Ja, det er dejligt. Oven i købet i BT, som jo ikke er den store jazzavis, kan man sige. Jeg blev også helt overrasket. Ja. Men at de også anmelder jazz, det havde jeg ikke lige prøvet før. Nej. De tre andre. Nej. Så det var nyt. Ja. Men ellers så er det er jo altid pæne ord, der var jo skrevet om dine plader, jo. Det har jeg været ret heldig med de der ord der, men det er jo bare så dejligt, når man har arbejdet hårdt for noget, ja, fordi at det der er jo nogen, der sætter pris på det. Men nu skal vi jo lige have en smagsprøve på. Jeg ved, du var også hos os i går, men det er jo måske nogle andre lyttere, der er på os i aften, hvor vi har nyhedsorienteringen. Det er jo det. De skal i hvert fald alle sammen have den, og får de den 2 gange, så er den det værd. Ja. Her kommer nemlig April in Paris. Ja. Yeah. April in Paris, chestnuts in blossom, holiday tables under the trees. April in Paris, this is feeling no one can ever reprise. I never knew the charm of spring. I never met it face to face. I never knew my heart could sing. Never missed a warm embrace to you. April in Paris, whom can I run to? What have you done to my heart? Ha ha ha.
never missed a warm embrace to you. April in Paris. Whom can I run to? What have you done to me? What have you done to me? To my heart. What have you done to my heart? In the winter, the spring, summer and the fall, det var ikke længe før man i Frankrig kan opleve det her. April in Paris, det er lige op over. Det er dejligt. Nu er vi gået over til sommertid, og ja. Er du glad for det? Ja, det er, lige nu er jeg faktisk. Ja, lige nu jeg føler jeg mig ikke så træt, sådan. Nej, som jeg det kunne. Hjælper. Ja. Det hjælper. Det er dejligt. Og så bliver det. Men lyser. Til de, der ikke måtte vide det, så er du jo, ja, du har fået mange priser. Jeg har skrevet ned her, der var noget med årets sangskriver, vandt du noget guld. 2008, ja, så har ja, fået ja. En Danish Music Award Jazz 2009. Yes. Ja, du har solgt en del plader ude i Asien og forskellige steder. Ja. Ja, altså Japan især, ja. For at sige det sådan helt. Nu hørte vi jo lige Norah Jones, før du kom ind. Ja. Og det fik mig jo til at tænke på, at den bølge, som Norah Jones satte i gang, den kickstartede jo en masse sangerinder i hele verden. Hørte du også Norah Jones, da hun kom med sin første ting? Ja, den det første er jo, plade. Det er godt den 10-12 år siden, ikke? 12-13. Jo, men jeg var nok mere inspireret af nordiske sangerinder og sådan noget, og de lidt ældre old school. Ja. Men jo, helt klart, jeg hørte jo Come Away, eller Fly Away, eller hvad den hed, With Me in the Night, hvad hedder den nu? Er det ikke noget? Jo, den, Come du, Away With Me. Ja, det var sådan. Det sjove er jo, at når Joes pladeselskab regnede med, der kunne nok sælges en. Ja, nu er USA jo et stort land, ikke? Jo. En 10-20.000, ikke? Nå, okay. Men pludselig var der altså gået 15 millioner af dem, ikke? Nej, hvor vildt. Og så skete der jo noget, ikke? Så skønt. Så har man altså ramt rigtigt. Der har man ramt rimelig rigtigt. Der har man ramt rimelig plet. Nå, du skal fortælle om de nye plade. Den hedder jo Closer. Ja. Hvad ligger der i det? Så kommer man lige lidt tættere på mig. Ja, det tænkte jeg også, men det kunne være, der var en anden. Nej, det er simpelthen livet af landevejen. Jeg sidder og kigget på fire af dine pladeomslag, af de fire, der er. Ja. Og du ser altid væk fra kameraet. Ja, det gør jeg faktisk. Ja. Det er meget. Det er ikke sådan noget, jeg lige har tænkt over. Nej. Det er bare de billeder, der bliver bedst, tror jeg, at jeg vælger. Ja. Nej, jeg tror, det er sådan også lidt drømmende, det der med at kigge ud i luften og ikke direkte ind i kameraet. Hvem har du med på din nye CD her? Fordi det er jo ikke dårlige folk. Vi hørte lige noget trompet her. Ja, blæst, der har vi ikke? Tobias Wiklund. Ja. Så har jeg Magnus Hjort med på klaver. Jeg har Snor Kirk med på trommer. Ja. Jeg har Jesper Thorn med på bas. Og så har vi også nogle gæstemusikere. Ja. Som Gustav Lundgren for eksempel på mandola og på pedalstil. Mm-hmm. Og en anden svensk. Faktisk Tobias' bror på trombone, som hedder Magnus Wiklund. Okay. Hvordan sætter du holdet? Det er mit, altså det hold, der er med på den her plade, det er mit faste band. Ja. Og de spillede sådan set også på den forrige plade. Ja. Som jo også kom på Calibrated. Yes. På Peter Kiels selskab. Peter Kiels selskab. Ja, og nu jeg er ikke sikker, er den officielt til at købe nu? Okay. Ja. Er den det? Fra den 23. marts, der kunne man. Ja. Så altså, den har været på gaden endnu. Både CD og vinyl. Også vinyl? Mm. Ja, det er jo moderne igen. Ej, jeg skulle have taget en med. Nej, det kunne jeg godt tænke mig. Ej, du var nede og købte den. Ja. Sådan er det. Men den næste, nu fik vi jo April in Paris. Det var fra Count Basies repertoire her tilbage fra
50'erne. Det var jo hans store hit på det tidspunkt. Ja, det må man sige. Og den har også været sunget af Ella Fitzgerald og flere andre. Men han kom med den der i midten af 50'erne. Har du hørt hans udgave? Ja, det har jeg. Ja, ja. Men ellers er det jo en god blanding af ældre ting og så egne ting. Ja, det er det. Ja. Ligesom dine øvrige plader har været det. Ja. Jeg husker, du jo på en gang også indspillede Solen, altså Rødmor. Ja, på den første plade. På den første, ja. En lille Carl Nielsen-nummer. Simpelthen. Ja. Men hvad skal vi spille nu? Jamen, skal vi ikke have en lille ballade? Ja, det synes jeg. Nummer et, Walking. Vi trækker sådan noget ballade her. Ja. Walking Blindly hedder den her. Den får vi. Her kommer altså endnu et spor fra den nye plade med Sissel Storm. Turning, raindrops fly, filling my eyes, and I'm walking blindly by. When the shadows fall from the sky, winds are changing, lonely birds cry, filling my mind, long to hide, and I'm walking blindly by. The sky, winds are changing, lonely birds cry, filling my mind, long to hide. Loneliness fades as I walk away. I'll recognize the sun.
Sisse Storm vokal, Magnus Hjort piano, Snor Kirk på trommer, Tobias Wiklund på, han spiller både trompet og flyenhorn, jeg ved ikke, om han spiller begge det her. Ja. Og så Jesper Thorn på bas her. Så var der gæstemusikere og stryger og det hele. Og nummer vi lyttede til, ja, den har du selv skrevet. Walking Blindly. Ja. Yeah. En lille ballade. Du har jo fået afsat en del plader på det asiatiske marked. Ja. Og det var det, vi lige sad og talte om, at selvfølgelig kræver det, at man er god jo. Men udover det, så er der et godt marked for nordiske sangerinder i Japan. Det er de helt vilde med. Har du selv været derude? Jeg har været derude i sommeren 2014. Ja. Med mit band. Og hvor vi spillede på Cotton Club og Blue Note. Så det var jo store jazzgrupper. Er der også noget, der hedder det i Japan? Hvad for noget? Altså i Japan? Blue Note i Japan? Ja. Nå. Tokyo. Ja, selvfølgelig. Og i Nagoya, hvor jeg faktisk spillede, som er en anden stor by. Ja. Ikke så langt fra Tokyo. Hvordan er det japanske publikum at spille for? De er rigtig, rigtig søde og opmærksomme og meget stille. Og så bryder de lige pludselig ud i en eller anden jubel og klapsalve, og man kan ikke helt, man ved ikke lige, og så er der et eller andet nummer, de sådan er helt hook på, og så bliver de helt vilde, og man ved jo ikke, det er første gang, jeg stod der. Ja, det er klart. Men jeg har et nummer, der hedder Swedish Lullaby, det sang de med på simpelthen, altså det var helt vanvittigt. Altså. Det vil sige, det er mange af de fans, du har fået derude simpelthen, der møder op til koncerten. Okay. Ja, det er jo sjovt. Ja. Ja, det må og nok de sige. Har alle plader med, som jeg kan signere, når jeg så kommer der. Ja, så du har uanede mængder med, simpelthen, når du er i Japan. Ja, jeg har et pladeselskab i Japan, som styrer alt det der. Som sørger for det, ja. Ja, men det er jo... Det er jo så smart, ja. Og som sagt, dit fjerde album er der nu blevet til. Ja. Ja, og samtidig med det, som vi talte om, så går du også og skal have barn nummer to. Du har været gang i den her. Ja, det har været rigtig gang. Ja. Jeg havde også lidt kvalme, da jeg indspillede pladen. Nå. Men sådan kan det jo gå. Ja. Så godt, det ikke var som i gamle dage, hvor man nødt til at følge med, da den snurrede rundt jo. Ja, nej. Ja. Jo, og så var det med produceren her. Det skal du lige fortælle om, fordi ham, der laver lyd her. Hvad? Man kan jo kalde ham producer, ja. Ja. Han har jo mixet pladen, og han har mastereret den. Ja. Og så har de to producerer, som jeg er mig selv og min mand, Peter Otto, vi har siddet under hele processen. Han har jo sin lyd, Jan Erik Kongshav, ikke? Mm. Som jo er en konge inden for det her. Og hvordan kommer han i spil? Hvordan bliver han fundet? Ja, hvordan bliver han egentlig fundet? Det er nok bare fordi, at jeg har hørt lidt om ham og sådan, og så har jeg nogle gamle plader med Keith Jarrett og nogle helt store kanoner, hvor det er ham, der har ligesom mixet og mastereret. Jeg bemærkede, det var spændende det her. Oslo, det er da ikke så langt væk. Og lad os lige skrive til ham. Ja, for hvad lytter du selv til, når du ikke sidder og hører dine egne masters igennem? Ja, det gør man jo kun til en vis grænse, så kan man... Jamen så må man videre. Jeg hører alt muligt. Jeg hører masser af jazz. Ja. Jazz og elektronisk pop-jazz også, og jeg hører også pop. Og, men jeg hører også rigtig meget instrumental jazz, faktisk. Mm. Jeg er sådan lidt... vokset op med at høre... Pat Metheny, og i hvert fald i min tidlige ungdom. Og John Scofield og sådan noget, som jeg nørdede helt vildt på et tidspunkt. For mange af de sangerinder, jeg har haft i den senere tid i serien, de har, når jeg har talt om jazzplader og deres nye jazzplader og sådan nogle ting, så ligesom om de, jo det er lidt jazz, men det er jo ikke kun... Det er jo en helt, hvad skal vi sige, en samlet udtryksform, ikke? Det er det jo. I virkeligheden. Det er det jo. Ja. Jo, og som jeg... Som ikke kun skal køre ud i jazzklubberne. Ja, præcis. Ja, det er det. Det må gerne komme lidt ud. For hvordan med at få jobs herhjemme? Hvornår blev du det? Altså, jeg har haft det okay. Altså, det har jo kørt mest for mig i Tyskland, faktisk. Og også, at jeg har haft masser af jobs i Danmark, det er ikke det, men der har været lidt fokus på Tyskland her på det sidste. Mm. Men det er jo et større land, jo. Det er jo et stort, ja. Ikke? Og der er rigtig mange jazzklubber og sådan, så... Ja. Men herhjemme, altså nu skal vi i gang med at booke til næste tur, til efteråret/foråret. Jamen der er du et barsel, har du ikke det? Jo, men altså... Er det?
det er Danmark, så kan man rigtig meget, kan man sige, ja, hvis man har en god mand, der tager med. Ja, og nu skal vi høre et nummer, som du så også nyfortolker. Ja. Inden for poppen kalder man det for et kopinummer, men en kopi er jo ikke, der er nøjagtig magen til. Så det her er jo en nyfortolkning. En refortolkning, ikke? Og det er jo I've Got a Crush on You. Yes. Hvem har du især hørt den med, for du har vel hørt den før? Du kan selv tro dig af den. Jamen, altså det er faktisk jo... jamen, det har jeg har nemlig ikke hørt den så meget før. Det var faktisk Magnus Hjort, der kom forbi. Den her? Ja, så ja, så heldigvis så har jeg faktisk... Det første gang, jeg hørte den, det var jo... det var jo akkompagneret af... Ja. Magnus Hjort. Ja. Så han, så vi har bare taget den derfra faktisk, ja. Og så har jeg lært sangen, og så har han arrangeret den, og så kom den til at lyde som på plade. Og ved du hvad, nu du nævner Magnus Hjort, så vil jeg godt benytte lejligheden til at sige, at onsdag aften, den 1. april, der spiller han i Paradise. Yes, det er rigtigt. Og ja, det skal jeg nævne lidt senere, når jeg taler om... om de kommende dage. Men nu fik vi det lige nævnt, så hvor synes er jeg, det godt. Er det ikke skønt? Jo, ja. Det er så godt. Han skal også spille i et andet sted inde i byen, tror jeg her. Han har lidt at lave her i København disse dage. Det er så godt. Og en flink fyr er han jo, og ham har du kendt i for mange år? Ja, men vi har kendt hinanden i 7-8 år, tror jeg. Ja. Og ja, han er en fast del af mit band, kan man sige. Ja, og han spiller også med mange andre jo, så han har jo... Det gør han. Der er tid til ja, alle. Her kommer altså I've Got a Crush on You, og det er med aftens... Gæst nummer 2. Nej, nummer 4 er det jo i virkeligheden. Der ja, var 3 det. Før. Og det er Sissel Storm. I've got a crush on you, sweetie pie. All day and night time, hear me sigh. I never had the least notion that I could fall with so much emotion. Could you coo? Could you care for a cunning cottage we could share? The world will pardon my mush, 'cause I have got a crush, my baby, on you. Day and night time, hear me sigh.
not the least notion I could fall with so much emotion. Could you coo? Could you care for a cunning cottage? We could share the world, we'll pardon my mush. 'Cause I have got a crush. Please forgive my mind. On you. Så fik vi lige et cross on you her. Ja. Yeah. Men ja, det var dejligt. Så, ja, jeg elsker det nummer. Med stryger og blæser, og hvem var det, der spillede basun her? Jamen, Magnus Wiklund. Ja, det var han, du fortalte om. Han spillede ind op i Stockholm. Okay. Så det har været, den har været lidt rundt på pladen. Ja, det kan jeg godt se. Mange af de plader, der, jeg har hørt det her på det sidste, og det har altså ikke noget med den at gøre. Jo, det har det jo også. De bliver indspillet deroppe i, hvordan kan det være? Hvad er det der? I Sverige? Ja. Ja. Ja, men det er også bare dejligt. Nu har vi jo ikke gjort det med den her. Vi har faktisk indspillet den i København for a change. Ja. Men alle mine andre plader er nærmest indspillet op i Nilento. Ja. Jamen, det er også bare skønt at være derude i in the middle of nowhere. Ja, i pagt med naturen. Ja. Ja. Og så Lasse Nilsson op i Nilento i hvert fald, kan jeg varmt anbefale. Det er jo virkelig dejligt sted. Så sidder man derhjemme og går og puster med noget plade der, så er der altså op til ham. Ja. Op til ham. Ja. Nu sad jeg og tænkte på, at du har jo taget også nogle af dine tidligere plader med. Ja, ja. Og noget af det første, jeg kan huske, jeg hørte med dig, det var faktisk Solen er så rød, mor. Ja. Af Harald Bergstedt. Ja. Og Carl Nielsen. Ja. Kender du historien om Harald Bergstedt? Nej, jeg har kun talt med hans søn omkring rettighederne for at få lov til at indspille. Nej, hvordan er Harald det med Bergstedt den? Harald Bergstedt var jo faktisk meget tyskervenlig under krigen. Ja. Og var jo pot og pande med mange af de her folk, der altså ikke var helt rene i kanterne. Han syntes, det var et fantastisk system, de havde i Tyskland og den slags ting. Så han var jo ikke særlig populær, da krigen var forbi. Nej. Så man boykottede faktisk hans sange i mange, mange, mange år. De måtte ikke spilles ind på Danmarks Radio. Mm-mm. Og han døde faktisk meget ensom i en lejlighed ude i Vandløse. No. Han skrev jo mange andre også jo. Hørte det lille stær og... Ja, ja, ja. Han og det, jeg ved en lærkerede. Ja. Skrev mange. Ja. Nå, men det var sådan en lille ting. Du gør den i hvert fald så smuk, så jeg synes, vi skal høre den. Den er fra din... Jo, er det din første plade her? Det er den første. Også fra 2008. Fra 2008. Så her kommer altså din udgave af Solen er så rød. Mor, vil du sige noget om den? Nej, den har fulgt mig hele min barndom jo, og følger jo nu også min lille søn derhjemme, som jeg synger den for. Om ja, hvor gammel er han efterhånden? Han er 4,5, men han er begyndt at sige, at jeg ikke må synge den, for den er ensom. Nå, det var da meget sødt. Ja. Så nu må vi se, om jeg får lov på et eller andet tidspunkt. Morten Lund spiller trommer, Jakob Karlsson piano, instruktoren på bas. Nu ved jeg ikke, hvor mange der er med på nummeret, det kan jeg ikke huske. Det var det. Men vi hører den. Ja. Solen er så rød, og skoven bliver så sort. Dagen gået bort. Raven går derude, mor. Vi låser vores skør.
Endnu et eksempel på en blanding af nyt og gammelt. Ja. Men alt sammen noget, der jo er tidløst. Denne her var jo tidløs. Ja. Solen er så rødmor, skrevet i 30'erne. Ja. Og det er meget sjovt, jeg kan huske, da jeg gik i folkeskolen, der var en af de dage, hvor vi skulle skrive et digt alle sammen. Og der havde vi en i klassen, der var kom fra, jeg kan ikke huske, om hun tror, var fra Polen eller noget, men altså var dansk, ikke? Mm-hmm. Og hun havde så skrevet den der. Men det kunne vores danslærer godt gennemskue, at det havde hun altså ikke selv fundet på. Nej, okay. jeg har skrevet et lille dækstol, og så kom den der. Så den kiggede jo ikke. Nej, det gjorde men, den ikke. Nej, det husker jeg bare. Men i hvert fald, så ja, det er stadigvæk Radio Jazz, du lytter til. Vi kører frem til 24, så er der jo natjazz til klokken 4 i morgen tidlig. Gert Mogensen sidder i teknikken, og jeg hedder Christian Rode Nielsen, og jeg er trællenækker på denne aften. Vi har besøg af Sisse Storm, og det drejer sig altså om den nye CD, Closer, eller LP, hvis det er det, man vil have. Ja, det er det. For det kan man jo få. Eller digitalt. Digitalt. Ja, ja. Er vinylpladen også blevet færdig? Den var færdig til releasen, ja. Det var den simpelthen. Så den kan man også købe. Har du en gramofon? Ja. Okay, er det ikke sjovt, at jeg har en LP på pladespilleren? Jo, det er dejligt, også sjovt. Ja, jo, ja, det er det. Ja, i hvert fald. Men ellers så, ja, du har jo så, som sagt, denne her, det er den fjerde i rækken. Ja. Altid på samme selskab, så vidt jeg ved. Ja. Ja, og med Calibrated. Stort set de samme. Ja. Og med det samme hold musikere, i hvert fald på de seneste plader. Ja, de seneste to. Men det næste nummer, jeg skal lige spørge, fordi når de numre, du vælger ud, nu siger du selv, det gør I lidt i fællesskab, men det er dog dig selv, der skriver meget af det. Ja, ja. Ja. Ikke? Og hvordan henter du det stof ned? Altså, er det noget, du sådan går og puster dem op i hovedet? Eller ja, hvad? Eller hvad? Det er jo et samarbejde med min mand Peter Otto. Ja. Og det er jo altså meget... Ja, det er jo både hverdags oplevelser, jeg skriver om, og det er det kan også være Peter, der kommer med en eller anden et vers eller et omkvæd og sådan noget, og så, så bygger vi videre på det, eller omvendt, og det kan være noget tekst. Det er sådan ret forskelligt, hvordan det... Men det er meget fast, at vi ligesom lægger tid og sætter tid af til det. Som en travl, moderne familie, vi nu er, så bliver vi nødt til at sætte tid af til det. Har du været ved også at lave en plade kun med egne ting? For det gjorde man jo meget gamle dage, jo.
Ja, det gjorde man jo. Ja. Nej, ikke som det har været indtil nu. Nej, men det er ikke... Det er vigtigt lige at blande den med noget alkalin stof. Ja, det har bare været meget naturligt for mig, fordi jeg har sunget standards rigtig meget, siden jeg kom ind i den her jazzbranche. Ja, ja, ja. Så jeg har også haft lyst til at give nogle bud på nogle af de jazzstandards, jeg har hørt, og også nogle, jeg ikke har hørt så meget, så det har været sådan... Har du altid sunget meget? Ja, jeg er vokset op med sang i mit liv, og min far, han er musikskoleleder. Nå, hvorhenne? I Dragør. Ja, okay. Så der er jeg ligesom... Så du har fået det ind med, måske ikke modermælk, men farvand, ja, du kommer fristet til at sige. Jo, det har jeg. Du har haft det helt fra barn. Ja, simpelthen. Det har jeg. Så du kommer ud af et miljø, hvor man synger og spiller meget. Ja, ja. Fuldstændig. Og det samme gør min mand nu her, ikke? Så han er også fra en meget musikalsk familie. Ja. Så det er jo, ja, nu må vi se, hvor vores børn ender. Ja. Om de gider at spille musik, eller... Ja, ja. For det kræver også jo i mange tilfælde et vist mod at satse på at leve af musikken, ikke? Jo, det er det. Især i disse tider. Det gør det bestemt. Ja, ja, det kommer ikke fra ærende. Nej, det gør det ikke. Det gjorde så den næste, for den har du selv skrevet. Den har jeg skrevet. Der kom fra ærende, gjorde den jo ikke, men du har i hvert fald selv fundet på den. Hvad er det, vi skal høre? Det er en sang, som vi skrev ud i vores køkken en eftermiddag. Den, i køkkenet, simpelthen? Ja, ja. Ja. Der står vores klaver. Nå. Så det er meget... Det vil sige, når I så skal koge et æg, så kan I spille minutfasen tre gange. Fuldstændig. Ja, det er smart. Ingen problem. Det kan vi sige. Det kan I gøre. Nej, men det her nummer, det hedder Get Out of Bed, og handler egentlig om, at ens partner ikke gider stå op om morgenen, og det er ret træls. Nå, og hvem af dem kunne det være? Det er nok mest Peter, der ligger. Ja. Han kommer her. Ja. Slowly, you went ahead, calling me baby, get out of bed. For 50 years now, it's all the same, and baby, I'll never change. Cooking and staring goes to my head, I'd rather spend my morning with a coffee instead. I keep you waiting, you shake your head, but baby, I'll stay in bed. The years passing by, still willing to try. I might be shy, that look in your eyes reminds me of how I should do it if I could. I wake up slowly, you're still ahead, calling me baby, get out of bed. It's me you blame, but it's still the same. And baby, I'll never change. Thank you.
wake up slowly, you're still ahead, calling me baby, get out of bed. You call my name but it's still the same, and baby, I'll never change. Ja, til de, der skal op og på natarbejde, så kunne vi jo, så havde vi en hilsen til dem. Yeah. Get out of bed, og yeah. Det var med en særlig feature på Tobias Wiklund. Ja, på trompet. Og apropos de er der lytter derhjemme, vi ved jo sådan en aften, når vi laver vores nyhedsorientering her, der har vi jo også mange, der sidder fra spillestederne og lytter lidt med. Også jazzklubber, men altså også kulturhuse og hvad, det ved jeg i hvert fald. Og det frister mig jo til at sige, at hvis nu man vil ind og vide lidt mere om de der ting, du har jo en formidabel flot hjemmeside. Ja. Yeah. Det er sisselstorm.dk, ikke? Nemlig, ja. Yeah. Sissel med D, S-I-D-S-E-L, Storm. Ja. Yeah. Hvor man kan læse om dine plader og anmeldelser og hvad der sker og tidligere og alt de her ting. Ja, og hvem man skal kontakte. For jeg vil selvfølgelig sige stor tillykke med denne dejlige nye CD. Tak skal du have. Velkommen på markedet. Der ligger nogle stykker derude og blander sig med din. Det gør der jo. Men bare man har været sit udtryk, og sådan skal det være. Det er så dejligt. Så du har valgt det sidste nummer, og så skal jeg lige sige, at efterfølgende så skal vi høre noget fra Ben Webster-prisuddelingen. Det er Ole Mathisen, der har lavet nogle indslag med nogle af dem, der vandt. Det var Vincent Nilsson, og det var Uffe Steen, guitaristen Uffe Steen. Det skal vi høre om. Men før da, så siger jeg pænt tak, fordi du kom, Sissel. Tak, fordi jeg måtte. 2 dage i træk har du måtte undvære mand og barn. Det er super. Ja. Det gør jeg ikke i spor. Nej. Og så vil jeg ønske dig held og lykke med det derude. Jo, tak. Og jeg håber at få dig at se på de danske brædder. Yeah. Ja. Så altså gå ned og få den her, den hedder Closer, og den er både på LP, på CD, og du kan også sidde hjemme og hive den ned fra computer. Men det er altså lidt sjovere at sidde med den fysisk. Ja, det kan vi jo godt blive enige om, ikke? Den er blevet ret fin den her gang. Den i hvert fald. Tusind tak, fordi du kom, Sissel. Tak, fordi jeg måtte. The party's over. It's time to call it a day. They burst your pretty balloon and taken the moon away. It's time to wind down the masquerade. Just make your mind up. Party's over, the candles flicker and dim. You danced and dreamed through the night. It seemed to be right, just being with him. Now you must wake. All dreams must end. Take off your makeup. The party's over. It's all over. Thank you.
The party is over.